Hej alle sammen, velkommen tilbage til min YouTube-kanal og velkommen til den her video. Jeg har lige fået en ret underlig tanke og tænkt, det har jeg ikke rigtig set før. Men jeg ved, I er mega glade for What I Eat in a Day. Men lige nu ligger jeg syg, og jeg tænker altid, når man er syg, at man craver nogle ret underlige ting. Så hvorfor ikke lave en What I Eat in a Day syge edition. Så jeg bare godt lige sige i den her video sådan her, I skal ikke tage af, hvordan jeg ser ud eller lyder. Det kommer bare til at handle om maden. Jeg har lige lavet en kop te. Det kunne jeg ikke lige nå at filme, fordi at jeg først lige fik idéen nu. Jeg har ikke rigtig noget te herhjemme, eller det har jeg, men jeg har ikke de der te-poser. Så jeg har kun sådan noget løs te. Så jeg har lavet noget kogende vand med citron og noget honning. Og det er faktisk ret lækkert. Sådan, jeg håber, det kan smøre min hals lidt mere, så jeg ikke lyder så rusten. Jeg kom hjem fra København i går. I går aftes nåede jeg lige at lave noget overnight oats, så jeg skal lige have noget skyr med oats, noget peanut butter, blåbær og vindruer. Forhåbentlig kan det få mig sådan lidt i gang-agtigt. Klokken er ved at være sådan noget 9:45, så lad os få lavet noget mad. Nu skal jeg lige have tændt nogle lys. Det her dufter seriøst godt. Nu skal jeg stille det, spise min morgenmad og lige se lidt YouTube, tror jeg. Ej, der er mange lys, jeg skal tænde. Jeg ved ikke, om jeg faktisk har vist jer den her morgenmad før, men den er sindssygt lækker. Det er sådan lidt min go-to her for tiden. Så den skal jeg selvfølgelig også have igen. Så. Ja, det er blevet lidt senere. Klokken er faktisk 2 nu, og jeg er så sulten. Jeg har lige været i gang med at arbejde, fordi jeg har sindssygt meget arbejde nu. Og der skulle jeg bruge gifler som rekvisitter, så jeg skal faktisk lige have sådan her. Men jeg skal til at lave noget frokost, og det er sygt lækker frokost i dag, for jeg skal faktisk bare have rester. Jeg har frosset noget pizza ned, for sidste gang jeg lavede pizza, fordi der var alt for meget. Så det skal jeg have. Og så tror jeg, jeg laver sådan en lille spidskålssalat. Jeg kan lige også få noget grønt, og især når man er syg, så vær sikker på, at man ligesom får vitaminer og mineraler og alt det her. Så det er planen. Så skal jeg bare lige have startet den her ovn. Min stemme er faktisk blevet noget bedre. Den er ikke sådan skarp, men den er her da nu. Pizza. Og så lækkert. Yndlingspizza. Og den her spidskålsalat er forresten verdens nemmeste. Jeg tror, jeg har nævnt den for jer før. For det er faktisk bare spidskål. Og så er det citronolie, salt og peber. Jeg har ikke en citronolie, men jeg har der en citron og noget olie. Så jeg tænker, at det må give det samme. Så det skal jeg lige have lavet, mens pizzaen er in the oven. Jeg har lidt overvejet at bage boller senere i dag. Sådan, at jeg har det i morgen. Det er jo fredag i dag. Og så kunne jeg få lækre morgenboller. Morgen. Så. Jeg købte sådan et, det hedder ikke et frisk spidskål, men sådan et her. Det ser meget anderledes ud. Jeg plejer at købe dem i sådan noget, hvor det er pakket ind i sådan noget tæt plastik. Og hvor det så ligesom det sidder lidt mere fast eller sammen. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Men det her er sådan et andet, og det ser sygt lækkert ud, så det skal jeg bare have. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal lave. Lidt svært at skære, når det ikke hænger så meget sammen. Så kan vi bare have de her citroner og olivenolie og salt. Så skal det bare lige røres lidt rundt, hvilket ikke er helt nemt. Så tror jeg, hvis den er der, mangler vi bare pizzaen, og så er der lunch. Kan du se, de her chips, de ser sygt lækre ud. Det er hjemmelavede chips med trøffel. Dem tror jeg, de også skal smage i aften. Så lækkert, jeg elsker trøffel. Pizza i sammen. Okay, wow. Altså, jeg har selv lavet den her pizza, så jeg ved lige præcis, hvad den smager, men den smager virkelig godt. Men der skal lige lidt mere salt. Så, lunch is served. Okay, så det her er altså min frokost. Okay, det er jo seriøst mad nok til hele opgangen. Virkelig også sulten. Jeg føler nogle gange, når jeg er syg, så har jeg overhovedet ikke noget appetit. Den her gang er jeg starving. Men nu tror jeg lige, jeg skal se noget you. Og spise min mad. Ej, jeg skal bare lige smage den her. Det er så længe siden, jeg har lavet sådan en spidskålsalat her. Og det er jo altså virkelig, virkelig nemt. Helt vildt sundt og virkelig godt.
Klokken er nu 5:30, og jeg skal have en snack. Altså sådan, den her dag skulle bare være stille og rolig, og ja, alt andet den har været. Den har været kampstressende, og jeg har haft seriøst meget at se til. Så nu skal jeg lige have en snack, inden jeg overhovedet skal tage stilling til, hvad jeg skal have at spise. Det er by the way fredag, så sådan, jeg gad godt noget lækkert, men jeg craver en salat til sådan, det er også lækkert. Først skal jeg lige have et stykke chokolade. Jeg elsker seriøst den her marabu og nogle tomater. Det lige vaskes. Mit køkken ligner meget løg, fordi jeg har brugt det til alt muligt filme her løg i dag. Det var den her chokolade, jeg snakkede om. Marabu med appelsin på kant. Den er så lækker. Den smager så godt. Jeg plejer at spise ret sundt i løbet af dagen, men jeg plejer også at spise, hvad jeg har lyst til. Så nogle gange har jeg lyst til slik og chokolade og gifler. Men jeg holder det sådan ret meget på et minimum, sådan at jeg kan gøre det næsten hver eneste dag. Men ofte når jeg så skal have en snack, er det så også noget som tomater. Fordi det er lidt en snack for mig. Lige så skal jeg lige have chokolade til os. Men der er også regler, som man må gøre, men jeg skal snakke med, manden. Som sagt er klokken 5:30, og jeg er slet ikke færdig med mit arbejde endnu. Men jeg er heldigvis rykket op på sofaen, hvis jeg får siddet ved bordet. Det hjælper lidt. Jeg tror, jeg har en time tilbage, og så holder jeg fri. Og så skal jeg ned til WeFeed. Jeg tror, dem, der kommer fra Aarhus og Aalborg, kender godt WeFeed. Det er ifølge mig verdens bedste salater. Men hvis man kommer fra København, gør man måske ikke. Så hvis man kommer fra København og besøger enten Aarhus eller Aalborg, så virkelig spise WeFeed. Det er sindssygt lækkert. Min favorit er den med falafel. Den er vanvittig. Altså vanvittig. Så er jeg hjemme igen. Jeg er helt hovedet, man kan sådan se. Og der er så koldt indenfor. Jeg har bestilt en juice, som, hvor der er sådan noget æble og ingefær og alt muligt. Den kan forhåbentlig gøre mig lidt rask. Så er Rema og købt noget te. De havde åbenbart ikke de der tebreve, altså sådan filtre. Og så har jeg købt en salat, men det er lige godt for mig, at de har lavet den forkerte. Jeg sagde jo, at jeg elskede den med falafel. Nej, det er mig, der har sagt den forkerte. Jeg har sagt The Farmer, og jeg elsker den, der hedder The Plant. Den her har jeg så til gengæld ikke smagt, så den er sikkert også god. Så jeg har købt nogle træo. Så bliver det fredag. Så skal jeg have det dessert. Nu skal jeg have det her. Så skal jeg tænde nogle lys rundt omkring. Jeg skal også noget post, eller nej, med affald i morgen. Fordi det der, det gider man ikke se på. Så er klokken ved at være 9, og jeg tænker, at jeg lige skal have mig en kop te og en træve. Som sagt fik jeg lige købt noget te ved Rema 1000, og jeg tænker lige at putte lidt honning i. Jeg har sådan noget hjemmelavet honning, jeg fik det tilsendt med en PR-pakke. Det er sådan hele hanglet sammen med honning. Så det er sygt lækkert, sådan noget hjemmelavet honning, eller hvad man nu kalder det. Så nu skal jeg lige have kogt noget vand. Jeg håber virkelig, at den her te den er god. We will see. Jeg overvejer lidt at købe kamillete, men jeg føler også bare, at kamillete er verdens kedeligste ting. Og den er dufter godt. Skål for træo. Altså, jeg er egentlig den eneste, der godt kan lide smagen af træo. Jeg så overhovedet ikke, du er lækkert. Jeg synes faktisk, det smager ret lækkert. Sådan lidt en god sløj dansk vand med citron. Det her var jo den mærkeligste water i hele dag. Men jeg har da også lidt vindruer. Klokken er nu 11:50, og jeg tror faktisk, jeg vil gå i seng. Jeg har lige været i gang med at gøre rent. Faktisk vildt mærkeligt at gøre så sent, men det havde jeg lige lyst til. Men jeg tænker faktisk at lave what I eat en dag videre i morgen, sådan at det er 2 dage i stedet for bare en enkelt. Fordi jeg synes ikke, wow, at det der har været så spændende. Så lad os bare gøre det igen i morgen. Så nu hopper jeg i seng, og så ses vi bare i morgen. Godnat! God morgen. Jeg er stadig syg, og jeg har haft verdens værste nat. Jeg har tyst hostet og hostet og hostet. Jeg skal så meget ned og have noget hostesaft. Kriller helt vildt meget i min hals, hver gang jeg ligger mig ned. Det er så irriterende. Så jeg skal egentlig bare starte med en god, kæmpe stor kop te. Og så skal jeg have nogle bananpandekager, som jeg har taget op fra fryseren i går. Jeg laver altid sådan noget en gang om hver anden uge eller sådan noget. En kæmpe portion bananpandekager, og så fryser jeg halvdelen ned, så halvdelen er bare i køleskabet. Fordi så har jeg sådan hele tiden noget. Og det er bare mega dejligt nemt, når det er, at man sådan ikke lige gider at lave morgenmad eller som en snack. Det bruger det også meget til. Men nu skal jeg lige til at have en kop te.
en syg craving for falafler. Så heldigvis er jeg nogle i fryseren. Og det er alligevel tid til frokost, så jeg tror, at jeg putter dem i ovnen. Og så måske nogle kartofler faktisk, hvis jeg har det. Jeg elsker virkelig sådan, ja, sådan kartofler, sådan frysekartofler og falafler sammen. Og så lidt ketchup til, det er bare så lækkert. Og det vil jeg virkelig bare gerne have lige nu. Længe siden jeg har fået det faktisk. Måske jeg kan stille her. Meget længe siden. Ej, jeg tror faktisk måske, jeg har noget squash, jeg skal have brugt. Det er sindssygt lækkert at skære squash ud i skiver. Og så med noget olie og salt og peber i ovnen. Det spiser jeg sådan noget. Ja, jeg ved ikke, en gang om ugen, to gange om ugen måske. Jeg elsker squash. Med squash er det faktisk også ret lækkert at putte dem på panden med olie. Og så balsamico. Det giver en sindssygt god smag, og så lige lidt salt. Så olie på dem også. Bum. Og nu tror jeg faktisk, at jeg skal have mig en kop kaffe til lige at blive frisket en lille smule, men nu skal vi have lige i fryseren. Jeg kan se, det er den her søde kaffekop. Jeg ved ikke, om jeg har set det, men jeg har lavet en, jeg har lige lavet et samarbejde med dem her. Det er nogen, der hedder Design Letters. Det er ikke noget, jeg blevet betalt for at sige overhovedet eller noget som helst. Men jeg synes bare lige, at jeg vil vise jer den. Den er virkelig, virkelig cute. De har alle mulige kopper, hvor der står alle mulige cute på. Jeg har haft i mange år en, hvor der stod M på, og en, hvor der stod hygge på. Den med hygge havde jeg faktisk bestilt, da jeg boede i Barcelona, for jeg synes, det var lidt hyggeligt, at man sådan havde noget lidt dansk i hjemmet. Men nu har jeg dem så med darling og sweetheart og alt muligt. Jeg synes, det er så cute. Jeg tror sgu, i dag bliver en dobbelt shot. Det er løgn, nu skal den her maskine også rense. Det her er altså en virkelig, virkelig lækker frokost. Det glæder mig så meget til. Jeg har sådan noget, hvad jeg skal til aftensmad, det har jeg ligesom fundet ud af. Men jeg kom i tanke om, at min mor har lavet frikadeller til mig, som jeg har her i fryseren. Og dem vil jeg også have til aftensmad. Det var enten det eller rugbrød, og jeg gad ikke lige rugbrød. Så. Jeg har seriøst en syg craving for melon lige nu. Men jeg har ikke noget melon, og jeg vil ikke overskue at købe noget, så jeg dømmer bare ikke til at have melon. Måske jeg vil have købt noget senere, men jeg har et æble, så det skal jeg bare lige have lige nu. Og en kop te, fordi min hals er vildt ondt, imens jeg da sovsen vågnede flere gange, fordi jeg bare hostede. Ja, jeg har også næsten spist i den her bøtte honning i dag. Og i går, det var ret godt klar. Så det bliver min lille snack, jeg vil faktisk sige her med klokken. Er, den er 4:53, så ja, meget fint med en lille snack nu. Jeg skal også have den her. Min mor købte faktisk sådan en her til mig. Jeg har flyttet ind, som sådan, imens jeg gik rundt og fik lejligheden sat i stand. Jeg elsker, at jeg skal elske mælkesnitter. Men jeg får aldrig nogensinde spist sådan en her, så jeg har givet sådan lidt, når der folk kan være herhjemme. Men nu kan jeg se, at jeg vidste faktisk ikke, at mælkesnitter kunne altså løbe på datoen, men selvfølgelig kan de det. Og de løber på datoen om en uge. Og der er tre tilbage, så jeg tænker, at jeg spiser en nu, så er det der en mindre. Og så skal jeg faktisk lige have et glas saftvand. Jeg elsker saftvand. Jeg tror for tiden er min favorit den med jordbær. Remas eget mærke. Sygt lækkert, by the way. Rimelig syntetisk, men ret lækkert. Det er altså en ret okay eftermiddagssnack. Okay, det er lige gået op for mig. Jeg har fuldstændig glemt at filme, mens jeg har lavet mad. Det står ikke, hvordan jeg kan glemme. Men jeg snakkede lige i telefonen, og så tror jeg bare, at jeg har fuldstændig glemt, at jeg vloggede. Eller at jeg filmede den her video. Men det, jeg får i aften, er egentlig bare frikadeller, som I ved, for det tror jeg op. Og så har jeg lavet noget pasta. Så det er virkelig ikke særlig kulinarisk. Og så også lidt ketchup, for at gøre det endnu mere spændende. Så det er simpelthen bare lige det, jeg skal have. Klokken er sådan noget 7:30, og jeg har fået lidt ondt i maven. Jeg gider ikke være syg mere, seriøst. Sagde alle, der var syg. Jeg er faktisk i gang med til Paradise. Så det tænker jeg bare lige at fortsætte med. Og så ses vi, når jeg skal have en snack. Nå, klokken er lige nu 22:22. Står lige og snakker med Maja. Hun er lige i gang med at holde mig med selskab, og lige pludselig fik jeg en craving for morgenmad. Ja, det var egentlig fordi, det startede med... Ja, det er hende, I kører i telefonen. Det startede med, at jeg bare skulle have en kop te. Hun er også syg, så vi er sådan syge selskab lige nu. Nå, men jeg skulle have en kop te. Og så var jeg lidt sulten, og så havde jeg vildt meget en craving for sådan pesto, ost og knækbrød. Men jeg havde ikke noget knækbrød, jeg gad ikke bare spise den der ost. Og så kunne jeg godt tænke mig peanut butter, og så gik det op for mig, at jeg havde overnight oats i køleskabet og noget jordbærskyr. Så nu har jeg lige lavet mig en omgang oats med blåbær, peanut butter,
og skyr. Så det skal jeg bare se, imens jeg lige snakker med mig her, og så tror jeg bagefter, at jeg skal i gang med at starte tredje sæson af You. Jeg glæder mig. Nå, godmorgen. Det er dagen efter, og jeg fik ikke lige afsluttet vloggen eller videoen i går, fordi jeg snakkede med Maja helt indtil jeg gik i seng faktisk, og så glemte jeg lige alt om det. Men der skete ikke mere, efter jeg havde fået min lille overnight oats som aftensnack. Men ja, lad os bare slutte den her video af. Jeg er stadig syg, hvilket er så nederen. Jeg har bedt min mor for at komme med noget hostesaft i dag, fordi det tror jeg bare både mig og overboerne ville være rigtig glad for. Men jeg håber, I har synes det har været sjovt at se med i den her sådan lidt special edition, what I eat in 2 days. Så hvis I har, husk at give videoen et like. Og husk at subscribe på min YouTube-kanal, så I ikke kan glip af mine fremtidige videoer. Og når det er sagt, så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej! Jeg håber, at næste video er sådan lidt mere fresh.